Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja,
Min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan
knæpper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper. Bob han knæpper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper. Bob han knæpper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen.
Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks på fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks på fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks på fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks på fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig.
når byens borger bliver liderlige. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlige. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlige. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Bobs knæppeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlige. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knæpper, ja vi kan det. Bob han knæpper, ja vi kan. I hovedrollen
hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob.
han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne.
Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja,
Min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan
Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her?
Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Nej, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Nej, goddag, Bob. Nå, hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Ja, vi kan det. Bob han knipper. Ja, vi kan. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil.
Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her? Ja, din kone har jo brug for min assistance. Nå ja, min impotens, den gør jo, at jeg ikke kan klare den slags. Så er det rart med sådan en som dig, Bob. Ja, jeg er glad bare, at jeg kan hjælpe. Og der er altid noget at lave for ham. Det var det, fru Fræk. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. Bobs knippeservice, det gør ham rig. Når byens borger bliver liderlig. Bob han tager ud og hjælper til. Folk de er glade, de får hvad de vil. Bob han knipper. Bob han knipper. Knippemand Bob kommer snart. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Knippemand Bob. Bob han knipper. Bob han knipper. I hovedrollen er det Bob, Bobs knippeservice, det er Knippemand Bob. der driver det hjælpsomme firma Bobs Knippeservice. Næh, goddag, fru Fræk. Og han er altid klar til at hjælpe sine medborgere i landsbyen. Lidt hjælp? Jo, der er jeg skam leveringsdygtig. Jeg er der straks, fru Fræk. Det lille job tager højst 5 minutter. Bob er en vældig mand i det lille samfund. Næh, goddag, Bob. Og hvad bringer dig her?